CFL er et ledelsesfagligt hus, som har alle de elementer, som indgår i de ledelsesfaglige problemstillinger. Og det betyder, at vores rådgivere selvfølgelig har en stor erfaring for de her dele, forstår at facilitere møderne på en måde, der gør, at det har både den faglige relevans, men selvfølgelig også at sikre, at den særlige disciplin at drive netværk bliver udøvet på den bedst mulige måde til gavn for deltagernes udbytte. CFL's netværk afholdes både hos medlemsvirksomhederne, efter nærmere aftale selvfølgelig, hvor at de enkelte deltagere får mulighed for at præsentere deres virksomhed. Vi har også mulighed for hos CFL at lægge lokaler til, og dermed kan man sige, også selvfølgelig have de faciliteter, der er nødvendige for at understøtte de her netværk. På netværksmøderne er det vigtigt, at folk både selvfølgelig bliver inspireret og motiveret, men egentlig også kan man sige, at der er en årsag til, at de fysisk møder op og er sammen. Og det vil sige, at de indbyrdes relationer bliver dyrket, både i forhold til de emner, som er oppe på dagen. Typisk tager vi en bordet rundt dialog. Nogle gange bliver der valgt nogle emner ud, som der bliver taget noget helt specifik sparring på i netværket, sådan så det bliver meget nærværende i forhold til de enkelte deltageres dagligdag. Jamen ofte så er det selvfølgelig et spørgsmål om, at vi bidrager med eksterne indlægsholdere. De enkelte deltagere får mulighed for os selv at være indlægsholdere. Fra CFL bidrager vi også selvfølgelig med vores store erfaring i afhold og indlæg. Og så sørger vi for selvfølgelig at få skabt en faciliterende ramme for de emner, der er i spil. Og det betyder, at vi både har, kan man sige, noget plenumdialog, vi har noget 2-2-dialog, men måske også i mindre grupper. Den vigtigste opgave for min rolle i forhold til at være netværksfacilitator er selvfølgelig at sikre den optimale rammesætning for, at deltagerne får det udbytte, som de selvfølgelig har et forventeligt, kan man sige, behov for at få dækket. Og det betyder selvfølgelig, at den erfaring, jeg selv har med cirka 20 års ledelseserfaring, haft ansvaret for de forskellige typer af forretningsområder, gør, at jeg kan bringe den erfaring i spil. Jeg har selv haft fornøjelsen af at være netværksdeltager i CFL-regi, ved hvad det er, der er på spil, kan man sige, når man deltager, og de udfordringer, netværksdeltagerne selvfølgelig har, og sikre, at de ting bliver adresseret på den bedst mulige måde.